Diablo live, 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 live i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Stefania, velkommen tilbage til Svendborg. Tak, tusind tak. Det er dejligt at være her. Hvordan er det at være tilbage til Svendprisfesten her i aften? Jamen det er skønt. Nu er det efterhånden noget tid siden, jeg har været her i Svendborg på optagelserne med Merkur, så det er bare dejligt at være tilbage. Det er en skøn by. Og hvordan er stemningen indtil videre her til aften? Jamen helt vildt. Altså hvis man kigger på, så hvor mange mennesker der er, det var jeg slet ikke klar over. Så det er dejligt. Og hvad har du ellers af forventninger til aftenen? Bare en god aften. Godt selskab, tror jeg. Ja. Du må have en rigtig god aften. Tusind tak i lige måde. Hej Andreas, velkommen tilbage til Svendborg. Tak skal du have. Hvad synes du om at være her på Sydfyn? Jamen jeg elsker at være på Sydfyn. Altså jeg føler jo lidt, at Svendborg er blevet mit andet hjem, efter jeg filmede med Kur. Det er en sindssygt hyggelig by, og jeg har jo stort set boet over i 4 måneder. Så det er dejligt at være tilbage. Jeg var også lige ude forbi Kogtved her lige før og se det. Og det var lidt nostalgisk. Ja. Og nu er det altså Svendprisfesten i aften. Hvordan er det at være med til den? Jamen, det vil jo vise sig. Altså, jeg er glad for at være med. Jeg kunne desværre ikke sidste år, selvom vi var herovre, men vi skulle filme, og så det kunne ikke rigtig lade sig gøre. Så nu er det første gang, jeg er med sådan rigtigt. Så det glæder mig til. Hvordan er stemningen indtil videre, synes du? Den er god. Den er rigtig god. Jeg har fulgtes med Niel Rønholdt Hover i bilen og Julie Ølgaard, og vi har haft en rigtig dejlig tur, og jeg tror bare, vi er rimelig klar til at have en god aften. Ja. Rigtig god aften til jer. Tak lige meget. Hej Pia, velkommen til Sydfyn. Tak. Hvad synes I om at være her? Jeg synes, det er dejligt at være her. Niel føler sig hjemme, hun har guidet os lidt hele tiden. Det er rigtigt. Jeg føler, at jeg kender Svendborg rigtig godt. Jeg har været her lang tid med Merkur, ikke? Og så har jeg også filmet julekalender. Det var ikke lige Svendborg, men det var også på Fyn. Så jeg synes, det er næsten som at komme hjem. Ja. Og hvordan er stemningen indtil videre her til aften? Fantastisk. Dejligt. Der er jo dejlige mennesker. Vi krydser bare alle sammen fingre for, at det ikke bliver regn. Ikke? Men det er heldigvis ikke koldt. Det er ikke koldt. Og vi er glade, og vi har glædet os rigtig meget. Og hvad har I ellers af forventninger til aftenen og til priserne? Altså, jeg tror, vi har en forventning om, at det bliver en dejlig... Altså, vi kan allerede mærke, at der er en dejlig, glad stemning, ikke? Der er det der med, at man er udenfor, ja. Og det er sådan lidt også folkets pris og sådan noget. Det giver sådan lidt anden løsluppenhed, som jeg sindssygt godt kan lide ved den her prisuddeling. Og skal vi selv give en pris? Det glæder vi os det også meget til. Det glæder vi os meget til. Og det er jo nemlig lidt specielt med Svendprisen, som er publikumsbestemt. Og hvad er der så særligt ved sådan en pris? Der er jo altid noget helt specielt, når det er publikum, der får lov at bestemme, for det er jo trods alt dem, altså, som vi laver alt det her for. Så der er jo noget enormt smukt ved at give det tilbage til folket, eller hvad fanden man siger, ligesom lad publikum bestemme, hvad de egentlig bedst kan lide. Det kan jeg enormt godt lide. Jeg synes, det bliver enormt sådan reelt af det, på en fed måde. Tak, Pia. I må have en god aften. Selv tak. Lene Marie Christensen, ja. Velkommen til Svendborg. Tak skal du have. Hvordan er det at være her? Det er vildt, hyggeligt og overvældende og fedt at være udenfor. Vejret er jo, selvom det ikke ser sådan ud, jo meget med os. Ja. Og du er nomineret til en pris i aften. Hvordan er det? Det er dejligt. Det er altid dejligt. Og hvad er det sådan særligt ved det, når det er publikum, der bestemmer, hvem der vinder? Altså, jeg tænkte faktisk lidt på det der kørt hår, og jeg tænkte, at nogle gange så... Så kan man, uden at misforstå mig, glemme, at det jo også er publikum, vi laver filmen for. Nogle gange så ser vi så meget på hinanden og på, hvad de andre laver, og hvordan man skal optimere hele tiden. Og man skal jo huske, at dernede på stolerækkerne, der sidder nogle mennesker, som skal have det bedste ud af det. Ikke? Så på den måde er jeg rigtig glad for, at der findes en publikumspris som Svendprisen. Og publikum står jo her omkring os på torvet. Giver det noget helt særligt til stemningen? Ja, det gør det. Jeg har ikke prøvet det før. Jeg synes, det er fantastisk at være her. Kamera i hovedet. Jeg prøver at være sammenhængende at høre på, ikke? Jeg gør min bedste. Tak skal du have, og held og lykke med det. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.